Herinde med Friluft har vi faktisk sat os et mål for sidste år, 2023, og det var at nå 10.000 subscribers. Vi nåede det lige præcis ikke, men lige her, som vi gik ind i 2024, der nåede vi faktisk de 10.000 subscribers. Så tusind tak til alle derude, der har fulgt med herinde og vist støtte og kommenteret, og som har støttet op om det her friluftsprojekt herinde på YouTube. I forbindelse med, at vi har opnået de her 10.000 følgere herinde, så vil vi gerne lave en 10.000 sub special, hvor vi vil lave noget lidt særligt, og så tager jeg ud på tur, og på den tur, der vil jeg lave en Q&A. Så alle de spørgsmål, I har derude, dem kan I komme med, så vil jeg sætte mig ned og svare på dem. Og I kan komme med spørgsmål hernede under i kommentarsporet, eller også så kan I sende dem ind på den mail, som jeg smider op sådan her et sted. Skriv til den, skriv en kommentar, så får jeg svaret på det. Og så må I meget gerne huske at like videoer herinde, kommentere og ikke mindst følg med på kanalen herinde, for at støtte op om hele det her projekt. Jo flere af jer derude, der interagerer med os, og jo flere, der følger med på kanalen, jo flere videoer kan vi lave, og jo flere ressourcer kan vi smide efter og tage på nogle lidt fede ture, vise noget ekstra fedt grej frem, og bare lige give den lidt ekstra gas. Så tusind tak for jeres støtte, og husk at kommentere, hvad jeg skal lave her i den her 10.000 følger special. Tak for nu.